sammen. Mit navn er Thea, hvis I ikke allerede ved det. Jeg får altså ikke engang, hvad hedder jeg her. Jeg tror, jeg hedder det, hvis du går. Eller Kudelsjern. Eller det finder jeg på det. Jeg vil lave den her video, fordi at jeg ikke vidste, hvad jeg skulle lave. Ja. Og jeg havde lige set nogle sådan lignende. Det er, hvor jeg har nemlig sådan flere paletter. Og dem vil jeg så anmelde, hvis nogen af jer mangler billige paletter. Gode billige paletter. Og så vil jeg også sådan sige, hvis I skal holde jer fra nogen og sådan noget. Men det er slet ikke for at blære mig med, at jeg kan finde sådan nogle billige, eller har sådan nogle af min alder, som kun er 10. Undskyld lyset. Det er bare fordi, ellers bliver det helt mørkt. Ja. Så ja. Jeg vil bare starte. Jeg har den første. Det er en eyeshadow fra Tieren. Ja, det er en øjenskygge fra Tieren. Altså, jeg synes, I skal holde jer fra den, men ja, hvis I allerede har den, så i meget. Fordi at for det første, er det mega svært åben. Men jeg fik den åben. Og det er også det. Hvis I finder nogle paletter, så prøv at åben. Hvis I kan. Og så synes jeg, at det er ikke så pænt. Men så er der glimmer i dem alle sammen. Jeg hedder glimmer. Jeg elsker glimmer, hedder det. Men nej, jeg ønsker jo. Kan man se det? Men der er glimmer i. De har konsistensen er god. Jeg vil lige vise, hvad farve der er. Nej, det gider faktisk. En lyseblå, en lyserød, lysegrøn, en gul, en mørkeblå, en turkis, en lysturkis, en lyselilla, en rød, en sort. Ja. Nå, jeg har brugt. Så har jeg en Mickey Mouse, eller Minnie Mouse palette fra H&M. Jeg var det sidste år, da jeg var 10. Jeg havde mine, og det var faktisk kun fordi, der var nogle fede farver i. Og så synes jeg, at den er rigtig nem at åbne. Altså, den har den samme åbningsteknik, hvor man lige skal stikke neglen. Men, altså, man kan bare gøre sådan der, sådan over på den anden, der skal man presse. Sådan op. Så den er større. Altså, nu kan jeg se, at det er den der og den der, og alt den lidt brugt af. Den der. Men det er fordi, at jeg er hjemme. Den her lab på mig. Jeg er ikke sikker på, om jeg har lavet en tutorial på den. Men jeg skal nok tjekke og så lægge den på YouTube. Der er to af de her pindene. Der er sådan en slags hudfarve, som er god, synes jeg. Som sådan en under, som sådan en concealer og det der sådan noget. Det synes jeg er en god idé. Sådan, fordi så er du i hvert fald sikker. Hvis du ikke rammer et sted, så har du stadig gået i en skygge. Og
Jeg er i hvert fald også sikker på det samme farve, og så sådan hele vejen rundt. Så er der en meget lys pink. Den er god, hvis du har pink øjne, og så gerne vil have noget herinde i siden, synes jeg. Er sådan pink. Den bare sådan så god som på en eyeliner måske. Så har jeg sådan orange, lidt rød, og den er god som... Ja, så er der en lyseblå, en blå, en brun, en lille, lyselilla, en mørkblå, en sølv, en grøn og en lilla. Så har jeg min trippel palet, og jeg ved ikke, hvor meget den koster, men den er for 10, den koster en 10, og den har kostet. Og så en 10 er sådan her. Ja, lille. Men jeg synes, den er god. Fordi at det er sådan lige til personen at komme på, og det drysser ikke særlig meget. Ja, og der den skrive palet. Og for Miss Butterfly en 10 er i cremen. Så er den sidste. Det er Miss Butterfly. Palette. En stor palette. Det er faktisk en stor palette. Den er meget lille ud. Det er den også. Det er faktisk en stor. Når det koster en 10 er i cremen. Der er hvid og mørkeblå, lyseblå, sort, brun, lyselille, grøn, rød, brun, gul, pink. Der er i hvert fald mange farver. Så er det spejl. Ja, I kan se mine ting. Ja, den vil jeg også anvende, altså... Hvis du bare skal have små mængder af en farve, selvfølgelig. Altså, hvis du tager en har fundet en farve, for eksempel. Det er ikke godt. Den der. Og dem kan jeg godt lide. Men de andre synes jeg også er fint nok. Altså hvis det er så, man har en farve, så prøv at finde med en anden mærke eller sådan noget, for du kan ikke bare få sådan noget med en. Og så er det en god, som så lige hvis du nu skal ud til en anden, så fylder det ikke så meget. Ja. Og jeg vil lige vise, hvad jeg har min sminke. Nej, det vil jeg ikke. Fordi at jeg skal lave min makeup. Og det vil jeg gøre senere. Så, hej. Husk at skrive ned i kommentaren, hvad I synes, og like, og skriv, hvis jeg skal lave flere, eller hvad for nogle slags videoer, jeg skal lave, fordi at jeg er løbet tør for idéer. Og jeg skal nok lave havl og sådan noget, hvis jeg har været købt noget eller fået noget. Så.